Og jeg kan se her, at der er flere og flere, der kommer ind her nu. Så jeg lukker lige ind samtidig med, at jeg byder jer i velkommen, fordi klokken er jo 8, så vi skal til at i gang. Vi har jo kun en times tid. Henriette er også med billede på. Tak for det. Og tak til alle jer andre også. Selvom I ikke har billede på, er det også helt okay, I er med. Det er jeg bare meget taknemmelig for. Kunne I lige starte med at skrive i chatten? Øhm, Enten kunne det være, hvad du er for type leder. I er jo nok her på mit webinar, fordi I er ledere. Det kan også være, at I er selvstændige. Det kan være, at I er interesseret i ledelse. Så kunne du lige skrive i chatten til mig, øhm, hvad er du for type leder? Er du mellemleder? Er du ny leder? Hvad arbejder du med, hvis det er det? Hvor er du henne? Er du også meget velkommen til at dele. Det kunne også være, at du har lyst til at skrive, hvor mange år har du været leder? Er du ny leder? Har du været leder i mange år? Så hvis du lige vil give mig en besked i chatten, hvad er du for type leder? Eventuelt, hvor er du leder henne? Og hvor mange år har du været leder? Så ved jeg ligesom lidt omkring jer også. Og der kommer flere og flere til, så jeg lukker ind her, mens jeg taler med jer. Og flere får også billede på. Fedt, det er dejligt. Tak for det. Som sagt, så gør det en smule mere nærværende, når det er, at I har billede på. Så det er jeg bare rigtig glad for. Sådan, der er ny afdelingsleder på en skole. Tak for deling. Jeg kan fortælle, at jeg er tidligere skolelærer. Jeg er uddannet folkeskolelærer og har selv været ude og arbejde i skolerne også, så jeg kender da i hvert fald lidt til det. Så er der områdeleder i hjemmeplejen, leder i 4,5 år. Det er Helle. Velkommen til, Helle. Hjemmeplejen, det er også et interessant område. Jeg arbejder ude. Jeg har en samarbejdspartner, som jeg arbejder med, hvor jeg er ude og undervise. Det er så på plejecentre, så jeg er ude og undervise medarbejdere, ledere på plejecentre også, så det kender jeg også lidt til. Så er der Charlotte, mellemleder i rådgivervirksomheder, on-off leder de sidste 17 år, så der er noget erfaring der. Tak, Charlotte. Så er der Simone, ny optisk chef i større kæde. Også velkommen til dig. Og Lina, projektleder i stor international virksomhed. Velkommen til dig også. Sara, leder i QA-afdeling i medicinal virksomhed. Sara, velkommen til dig også. Henriette, ID-profil med atypisk C. Hmm. Det kan være, at jeg lige skal have den forklaret. Og så står der leder i 27 år fordelt på 2 forskellige produktionsvirksomheder. Sådan, der er også noget erfaring der, noget ballast der. Jane, daglig leder i daginstitution, leder i 2,5 år. Velkommen til dig også. Sara, leder i Medioko-industrien, cirka 2,5 år. Også velkommen til dig. Dejligt. Tusind tak, fordi I deler. Og det er også noget af det, jeg vil sige til jer, fordi nu vil jeg jo bare sige velkommen til. Klokken er lidt over 8, og jeg har virkelig glædet mig til i dag. Holder faktisk de her 2 webinarer i dag og i morgen, fordi jeg afholdte dem i maj måned, og der var så stor efterspørgsel, om jeg vil afholde nogle nye, og derfor så har jeg så de her 2 i dag og i morgen. Jeg glæder mig rigtig meget. Vi har en team sammen, og jeg vil sige til jer, jeg har selvfølgelig naturligvis planlagt et program, og som jeg gerne vil tale med jer om. Men jeg vil også invitere jer til at byde ind. Så endelig brug chatten eller den her funktion, hvor I kan række hånden op. I må gerne række hånden op, hvor I kan få lov til at unmute jer selv og stille spørgsmål. Eller hvis I har noget, hvor I tænker, det her, det kunne jeg godt tænke mig at få forklaret i forhold til, hvor jeg er. Altså, så det kan være nogle konkrete eksempler for jeres hverdag. Fordi jeg har planlagt noget, men jeg vil jo meget, meget hellere tage det ud fra, hvad I har.
Så hvis I har noget, I byder ind med, så endelig kom med det, fordi så tager vi det ud fra jeres. Det er jo sådan set for jeres skyld, jeg sidder her i dag med de spørgsmål, der kunne være. Så endelig, I må gerne, jeg bliver kun glad for at blive afbrudt i min præsentation, så det må I virkelig gerne gøre, fordi det bliver bare meget mere nærværende og også praksisnært i forhold til jeres egen hverdag, hvis I byder ind med noget selv. Så brug chatten, eller ræk hånden op, så I kan unmute jer selv. Det vil jeg virkelig slå et slag for. Så kan jeg lige se her, der står også Sara led, nej, det har jeg, Mette, leder af strategi og transformationsteam i tech-virksomhed, leder i 3 år, men for nylig med udvidet rolle og ansvar. Sådan, tak for den deling også. Jamen altså, velkommen til. Jeg vil starte med at dele min skærm, og jeg går ud fra, at I alle sammen kan se min skærm nu. Yes, der bliver nikket. Det er dejligt. Jamen altså, I har jo meldt jer til et webinar, Stå stærkere i dig selv og dit lederskab. Lige til at starte med, så vil jeg præsentere mig selv. Nogle af jer kender mig måske, som har fulgt mig, enten via min medier eller mit nyhedsbrev. Jeg hedder Henriette Lind, og jeg er, som jeg lige nævnte tidligere, også faktisk uddannet folkeskolelærer og har undervist og faciliteret i mange år. Og efter jeg stoppede som lærer, der startede jeg egentlig min virksomhed, fordi jeg gerne ville samtale bedre med de unge. Så mens jeg var skolelærer, så tog jeg uddannelser inden for coaching, sådan så jeg fik nogle teknikker til at tale med de unge mennesker bedre. Og da jeg så havde gjort det et stykke tid, så hoppede jeg faktisk ud som selvstændig. Jeg startede min egen virksomhed, og det startede egentlig med, at jeg coachede de her unge mennesker. Det tog så om sig. Jeg uddannede mig inden for flere forskellige ting, både mental træning, det vi også se i dag, mindsetet ligger mig meget på sinde, det er det, der ligesom er mit kerneområde. Jeg har også uddannet mig inden for stress, forebyggelse, håndtering, konflikthåndtering, ledelse i coaching-regi. Og det begyndte jo så at brede sig fra at kun at coache og mentalt træne de unge, så blev det også til voksne, og det er også blevet til ledere, og det er jo derfor, I sidder her i dag. Så i dag, der er jeg selvstændig på 5. år, og jeg har en-til-en sektioner. Jeg er også ude i virksomheder og undervise i at forbedre arbejdsmiljøerne, altså et sundere, bedre arbejdsmiljø for at højne trivslen ude i virksomhederne. Så jeg er fysisk ude at undervise i virksomheder, og så har jeg også min online forløb, både for kvindelige ledere, men også for private en-til-en sektioner. Og som sagt, så det jeg egentlig rører mig mest indenfor, det er vores mindset, den personlige udvikling og hvordan vi står i forhold til vores lederskab i den vinkel. Så det er lidt omkring mig. Det, som vi skal tale om i dag, det er, hvad kan du sådan helt konkret gøre for at styrke dit mindset og stå endnu stærkere som leder? Hvordan får du et team, der tager ansvar og trives, og hvordan skaber du tydelig kommunikation og følgeskab, uden at gå på kompromis med dig selv? Det er de 3 områder, som vi skal ind og tale om i dag. Så kan jeg starte med, og måske kan du nikke lidt genkendende til noget af det her, du ser på skærmen, fordi jeg er sikker på, at du arbejder hårdt som leder, at du er ambitiøs, engageret, og du gør en forskel allerede. Men alligevel, så kan det være, at du har dage, hvor at du føler, at du skal yde mere for at bevise dit værd, eller det kan være, at der er dage, hvor at du holder dig tilbage. Tidspunkter, hvor du egentlig gerne vil sige noget. Måske sætte en grænse. Det kan være, at du gerne vil tage føringen, men alligevel så er der noget, der bremser dig. Og du ved egentlig godt, at du er dygtig, du kan noget, men alligevel så kan du gøre dig selv mindre, eller du kan tale dig selv ned. Så
Det vi kan egentlig også kan gøre, det er, at vi kan bekymre os mere. Altså vi bruger meget energi på at bekymre os, end vi egentlig bruger energi på at lede. Så det kan alt det her med, at vi, når vi har de her tanker, når det er i det her spind, vi er i, så kan vi komme til at tvivle på os selv. Vi kan komme til at tage for meget ansvar på os. Vi kan glemme vores egne grænser. Har en følelse af at føle os usikre eller utilstrækkelige. Så jeg kunne lige godt tænke mig at spørge dig, kender du til det her? Det kan bare være et ja, du giver mig i chatten. Det kan også være, at du har lyst til at skrive, om der er noget af det her, du kan nikke genkendende til, og så lige skrive et ord eller to. Så er det noget, du kan nikke genkendende til? Så hvis du lige skriver i chatten, det kan være, at du bare skriver ja eller nej. Det kan også være, at du skriver, hvad det helt præcis er, du kan ikke genkende til. Jeg får thumbs up, jeg får ja, jeg får ja, jeg får ja. Somme tider, yes, og det vil vi også komme tilbage til, for det er selvfølgelig ikke noget, at vi har altid. I ny og næ, somme tider, yes, tusind tak for det. Så går vi lidt videre. Fordi det, jeg vil sige, det er, at hvis du kender til det her, så er du ikke alene. Charlotte, du har hånden oppe, og som jeg har sagt, så bliver jeg bare glad for, at I byder ind. Så Charlotte, du må gerne unmute dig selv og stille det spørgsmål, du må have, eller hvis det er noget, du har lyst til at byde ind med. Charlotte, du... Nej, var det mig, du taler til? Ja, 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 det er det. jeg tror bare, det var lidt en fejl. Jeg fik hånden op lidt flere gange. Ved Og du jeg, hvad? Så har vi fået testet, at det virker. Så går ja, vi bare videre. Det er helt okay. Jeg vil bare sige, at hvis I kender til noget af det her, som jeg lige har nævnt, jamen altså, så er du ikke alene, fordi mange af de kvindelige ledere, som jeg arbejder med, de har sagt, at nogen siger, at de kan knokle. De har en følelse af, at de knokler, men de kommer ikke nogen vegne. De kan føle sig måske alene i beslutningerne. Der er også kvindelige ledere, jeg har talt med, som kan føle sig overhørt, selvom de egentlig er velforberedte og saglige, eller at de simpelthen gør sig umage, gør det bedste, de kan, og så alligevel så kan de komme til at tvivle på, om det, de nu gør, er godt nok. Og alt det her, som vi lige taler om, jamen det kan jo skabe noget utilfredshed, noget selvkritik, noget udbrændthed, fordi vi bruger så meget energi på det. Og i sidste ende, med kvindelige ledere, som jeg også har arbejdet med, jamen så ender det faktisk ud med noget stress og udbrændthed. Og at de savner det her overskud, balance og ro. Så det er bare for at sige, at du ikke er alene i det, hvis det er, at du kender til det her. Så hvis vi så skal ind og tale omkring, hvad kan du så gøre for at styrke dit mindset og stå endnu stærkere som leder? Så vil jeg sige, at jeg kender selv til, hvordan det føles at tvivle på mig selv. Selv når jeg har sat en retning, eller jeg har ambitioner, jeg vil gerne tage noget ansvar, og jeg har egentlig mod til, at jeg gerne vil noget mere, så kan jeg godt have en tendens til alligevel at gøre mig mindre, altså tale mig selv lidt ned. Og det er sådan, at når det er, at vi gerne vil opnå noget, eller vi længes efter noget, men det ikke lykkes for os, det kan også være, det kan være privat, men det kan også være i vores lederskab, jamen så handler det ofte om noget inde i os selv. Der er altså noget inde i os selv, der bremser os eller blokerer os, og det er vores mindset. Så det handler ikke om, at vi skal knokle mere. Det handler ikke om, at vi skal gøre tingene perfekt, eller at vi skal leve op til alle andres forventninger. Det handler om dit mindset, og det er så det, vi skal tale mere om nu. I kan se denne her slide med den tredelte personlighed, og det er noget af det, jeg arbejder allermest ud fra.
Det er sådan set, det er mig, der har tegnet denne her tegning, men det er sådan set ikke mig, der har opfundet den tredelte personlighed, fordi den er udviklet af en, der hedder Dr. Thurman Fleet, og helt tilbage i 1934, der tegnede han egentlig det her billede af vores tredelte personlighed. Ikke ligesom jeg har gjort her nu, men han opfandt begrebet den tredelte personlighed. Og han var egentlig kiropraktor, underviste og forskede i metafysik og arbejder rigtig meget med vores underbevidsthed. Han havde også en pointe i, at vi mennesker, vi tænker i billeder, og derfor har vi også brug for at vide, hvordan at sindet ser ud, hvis vi skal arbejde med sindet. Så det her, det er mit bud på, hvordan sindet kan se ud. Vi har vores bevidste sind, vi har vores underbevidsthed, og vi har kroppen. Og når vi går ind og taler om den tredelte personlighed, jamen i vores bevidste sind, der har vi vores tanker. Det er her, hvor vi har vores intellekt. Kan være læring, det kan være viden, det er når du læser noget, det er når du uddanner dig til noget. Så er det her i vores bevidste sind, at alt det her, det ryger ind. Og som sagt, så er der også vores tanker. Nu er det sådan, at vi har mellem 60 og 70.000 tanker om dagen, så rigtig meget, det sker bare på vores automatik. Så det, at jeg arbejder med, det er de tanker, som fylder meget og som spænder ben for os. Vores bevidste sind har muligheden for at afvise tanker og acceptere tanker. Og det er faktisk en kæmpe styrke, det skal jeg nok komme tilbage til. Men uanset hvordan vi vender og drejer det, jeg ved godt, det er svært, men uanset hvordan vi vender og drejer det, så har vi et valg om, hvad vi vil lukke ind i vores bevidste sind, og hvad vi vil afvise. Hvis vi går ned i vores underbevidsthed, så er det ikke vores tanker, så er det vores følelser, der ligger hernede, og modsat vores bevidste sind, så kan vores underbevidsthed ikke acceptere eller afvise det, der kommer ned i vores underbevidsthed. Underbevidstheden bliver bare nødt til at tage imod det, som vores bevidste sind serverer hen over tid. Det er jo ikke fordi, at vi tænker en tanke, så vupti, så er det nede i vores underbevidsthed. Sådan fungerer det ikke. Men når vi fylder vores bevidste sind med tanker, og vi bliver ved, og vi bliver ved, og vi bliver ved med at fylde vores bevidste sind med nogle tanker, så vil det med tiden sive ned i vores underbevidsthed. Hvis jeg for eksempel bliver ved med at sige til mig selv, at jeg ikke er god nok, eller at tvivler på mig selv, jamen så vil jeg med tiden få følelser, der hænger sammen med det, som kan være usikkerhed eller en følelse af at føle mig utilstrækkelig. Og ned i underbevidstheden, der er det sådan, at vi har det her mentale program. Og det er der, hvor vores paradigmer ligger. Så når vi længe nok har sagt til os selv, at vi ikke er gode nok, eksempelvis, og vi føler os usikre, så er det det, der lærer sig på vores mentale program. Og det mentale program er det, der faktisk styrer stort set alt, hvad du gør. Det er hernede, vores vaner og vores mønstre ligger. Så vi tænker ikke engang bare over det. Det her, det kører bare derud af, og det er det, der er på vores autopilot. Så har vi kroppen, som er vores adfærd, det er vores handlinger, det vil sige, det er det, vi gør. Så hvis jeg siger til mig selv, at jeg ikke er god nok, og jeg bliver ved med at fylde tanker ind om, at jeg tvivler på mig selv, jeg bekymrer mig, jeg er ikke god nok, og jeg så skaber de her følelser, som er usikkerhed, måske en følelse af utilstrækkelighed, jamen så vil kroppen følge med. Jeg vil have en handling, muligvis en handling, jeg ikke bryder mig om, fordi det kan være, at jeg lader være med at gøre nogle ting, som jeg egentlig godt kunne tænke mig at gøre. Så kroppen er egentlig bare en tjener. Så I kender det måske fra den kognitive psykologi, hvor man siger, at tanker skaber følelser, følelser skaber en adfærd. Og i det her tilfælde, så arbejder jeg rigtig meget med, at vi også får nogle resultater i livet, når det er, at vi ikke handler. Så det man kan sige, det er egentlig, at vores overbevisninger, det vil sige de sandheder, vi siger til os selv, det vi selv tror er rigtigt, det er det, der ligger i vores bevidste sind, vores overbevisninger. Og så skaber det nogle følelser, og så handler vi altså ud fra de overbevisninger, vi har. Også selvom de overbevisninger ikke hjælper os. Øhm,
Så lad os nu sige, at jeg I er ledere. Nogle af jer kender måske til pleaser-mindsetet. Det kunne være, at jeg tænker, hvis jeg sætter grænser, virker jeg så besværlig? Så får jeg en følelse af ubehag, skyld eller usikkerhed. Så får jeg en adfærd, hvor at jeg undlader at sige fra. Jeg kommer til at sige ja til for meget. Jeg toner måske mig selv ned. Resultatet er, at jeg som leder bliver overbelastet, og teamet det får utydelige rammer. Og det vil sige, at i sidste ende kan det skabe lavere trivsel. Det kan også være, at jeg har den her perfekte tilgang. Alt skal bare være perfekt. Den her ansvarsfølelse, hvor at de tanker, jeg siger til mig selv, er, at det hele det afhænger bare af mig. Jeg får følelser, der kan være stress, pres, ansvarstyngde. Adfærden bliver, at jeg gør bare det hele selv. Jeg undlader at delegere. Jeg har svært ved at give slip. Resultatet, det bliver, at teamet tager ikke ansvar, og lederen kan brænde ud. Giver det mening, det her med, hvordan tanker, følelser og adfærd, det hænger sammen i denne her tredelte personlighed? I må godt lige give mig et ja, eller et nej, eller et spørgsmål i chatten, så jeg ved, at I er med mig. Imens så kan jeg give nogle flere eksempler. Det kunne også være, at jeg tvivler på min egen værdi som leder, så jeg måske har tanker, som de andre ledere er mere naturlige i deres autenticitet, eller de har mere autoritet end mig. Og det giver mig en følelse af mindreværd, usikkerhed. Adfærden gør, at jeg måske kommer til at holde mig tilbage i ledergruppen. Jeg spørger igen, jeg tvivler på mine egne beslutninger, og resultatet bliver, at jeg bliver mindre synlig. Jeg mister indflydelse og spejler måske som min egen overbevisning, så kører det hele bare igen. Jeg kan lige se her i chatten. Ja, ja, det giver mening. Det giver mening. Fuldstændig fantastisk. Okay, godt. Så kan vi godt gå lidt videre. Fordi det man kan sige også, som når det nu er, at vi arbejder med den tredelte personlighed, så er det også sådan, at som sagt, så ligger vores overbevisninger, vores egen sandheder, det vi fortæller os selv, som vi tror på er sandt, det ligger her i vores bevidste sind. Så har vi vores følelser, og det kan i nogle tilfælde godt være frygt. Frygt for, og nu lyder frygt, det kan lyde sådan et sådan meget stort eller hårdt ord, men frygt, det kan også være de bitte små ting, at vi føler et ubehag, så vi har ikke lyst til lige at gøre nogle af de ting, eller sige det, vi egentlig mener, fordi vi frygter, hvad der kan ske. Så derfor så kan det også have en konsekvens af, at vi faktisk har den her ubevidste selvsabotage. Og det kan også lyde lidt hårdt, men det er egentlig, at vi kan ødelægge tingene for os selv, fordi at vi egentlig frygter, hvad der kan ske, hvis det er, at vi gør noget, eller vi siger noget. Og jeg kan se, at I skriver ja herinde, og I er med godt. Så vores begrænsende overbevisninger, jamen altså, det kan være de her indre fortællinger, vi har til os selv. Jeg er ikke god nok, de andre, de ved meget mere end mig. Og det er det, der styrer os, også selvom de ikke er sande. Og det er her, hvor det er, at vi kommer til at tale os selv ned. Så frygten kan handle om, og specielt som leder, det er det, jeg oplever rigtig meget når jeg er ude og arbejde i virksomheder, og også når jeg arbejder med jer ledere, så hører jeg mange gange, at det handler om frygten for at tage jeres plads. Så det er simpelthen at tage sin plads. Det kan være usikkerhed, det kan være skam, det kan være nervøsitet, men der kan være mange årsager til, at man bremser sig selv. Så det her med, at vi ubevidst saboterer os selv, jamen det handler altså om, at det er de her mønstre, hvor vi kommer til at skrue ned for os selv. Vi trækker os, vi udsætter vigtige opgaver, vi kan holde igen, for eksempel med at gøre eller sige noget. Vi kan gøre os selv små, vi sætter andre før os selv, og det gør vi ofte, fordi vi helst ikke vil have den her kritik. Vi tiger. Det kan også være, at vi overforbereder os selv, fordi vi tror, at vi beskytter os. Alt det her selvsabotage, det er egentlig, fordi vi tror, at vi beskytter os selv. Men i virkeligheden,
så handler det om, at vi kommer til at holde os selv nede. Og det gør jo, at vi skaber nogle resultater. Det kan både være i vores privatliv, det kan også være ude som, når I er ude som ledere. Det kan være, at I ikke bliver hørt, I får ikke sat en retning, I mister energi, I får ikke nok, I har ikke nok gennemslagskraft. Og så kan man sige, at det hele det gør jo så bare, at I bliver bekræftet i det, som I er startet med at tænke, som det kunne for eksempel være, at jeg ikke er lige så god som alle de andre, eller jeg er ikke god nok. Så får I egentlig bare en bekræftelse på, at det er sandt. Og det vil sige, så er vi inde i den her onde cirkel, den her negative spiral, hvor det bare bliver værre og værre, og vi helt ubevidst holder os for de ting, som vi gerne vil. Yes. Og I er stadigvæk med mig, kan jeg se. Tak for det. Jeg er glad for, at I bruger chatten, så jeg ved, I er med mig. Og husk også endelig byde ind, stille spørgsmål, eller bare, hvis der er et eller andet, I godt kunne tænke jer i forhold til jeres rolle som leder, så endelig også byde ind med det. Fordi når I så kigger igen på det her billede med hensyn til jeres mindset, så alt det, jeg har gået igennem nu, jamen det er jo noget, der sker helt ubevidst. Ofte så er det det, der ligger på vores autopilot, og det er egentlig bare det, der styrer jer igennem dagen. Så forestil dig nu, at du kunne stå stærkt i dit lederskab, du kunne stå stærkt i dig selv, du kan sætte grænser uden at få dårlig samvittighed, du kan træffe beslutninger uden at tvivlen den larmer i baggrunden. Du mærker, hvad der er rigtigt. Du tør stå ved det, som du siger, og det du faktisk mener. Også selvom det er sårbart, eller det skal være tydeligt. Forestil dig, at du har styrke, og du leder med ro, retning, og du er autentisk. Du kan lede med den her tydelighed, uden at gå på kompromis med den du er. Du behøver ikke mere at bevise, hvem du er, fordi du egentlig leder ud fra den her ægthed, eller dybde, eller autenticitet, som vi kan kalde det for. Altså den her ægte selvtillid. Fordi det er, hvad du kan bruge mindsetet til. Nu skal jeg lige se, der er kommet nogle. Yes. Jeanette stiller et spørgsmål. Kunne det ikke også være en anden leder, som grundet magt gør, at man tiger og føler sig dårligere? Jo, absolut. Og faktisk så er det sådan, at vi kan blive trigget af nogle personer mere end andre. Der kan være personer, der trigger os, der kan være situationer, der trigger os, og du har fuldstændig ret i, at andre kan have en magt, som gør, at du ikke har lyst til at sige noget. Men så vil jeg sige igen, der er noget, der er ude for vores kontrol, og der er noget, der er inden for vores kontrol. Vi kan aldrig nogensinde kontrollere, hvordan andre mennesker er. Så igen, så handler det om, hvordan agerer du i den situation. Så hvis der er en, der trigger dig i forhold til, at det kan være en anden leder, som bruger magt, og gør, at du tiger, og du egentlig føler dig dårligere, så er det, at du skal hive den ind til dig selv og sige, hvad er inden for min kontrol? Du kan ikke kontrollere den anden leder, men du kan kontrollere dig selv. Så du kan kontrollere, hvad du tænker omkring det, omkring dine følelser og din adfærd, sådan så du kan arbejde med dig selv og stå stærkere i dig selv. Fordi du kan ikke, du bliver nødt til at altså, hvordan kan jeg selv agere i situationen? Giver det mening, Jeanette? Bare lige skriv, om det giver mening. Charlotte spørger, hvor stor en del af vores mindset er styret af underbevidstheden? Jamen, der bliver jeg bare nødt til at sige, Charlotte, at det er mellem 96 til 98%, som jeg har hørt, der styrer alt, hvad du gør, faktisk. Så derfor totalt godt, Jeanette, du fik svar på det. I forhold til det her med, hvor meget der styrer, jamen så er det jo sådan, hvis I ser det her billede her, så er det vores paradigmer i underbevidstheden, der ligger som vores mentale program. Og vores mentale program, det styrer stort set alt, hvad vi gør. Så derfor er det så vigtigt at arbejde med selve underbevidstheden. Det, der sker ofte, når det er, at mennesker gerne vil ændre en vane, eller noget, som ikke er godt for en, som man er utilfreds med, så forsøger man at hoppe for bevidstheden.
Man forsøger at ændre noget i bevidstheden og tvinge sin adfærd til at være en anden. Og jeg bliver bare nødt til at sige, det er som at tisse i bukserne. Fordi det holder et par uger eller en periode, så ryger du direkte tilbage, fordi det er din underbevidsthed og paradigmerne, der styrer det. Så hvis du vil lave en permanent ændring, så bliver du nødt til at arbejde med din underbevidsthed. Så for at svare på de spørgsmål, så er det underbevidstheden, der styrer allermest, og det er den, vi skal arbejde med. Og Charlotte, hun er også med. Fantastisk. Godt. Og hvor jeg glad for, at I stiller spørgsmål. Endelig bare komme med mere. Så det jeg vil sige til jer, det er, at lige så vel som jeres mindset kan styre alt det her, så kan I faktisk bruge jeres mindset som et redskab. I har det helt gratis tilgængeligt. I kan bruge jeres mindset til at arbejde med de her ting og stå langt stærkere i jer selv. Ja, og der vil jeg faktisk gerne, nej, lige inden at jeg går videre her, så kan man sige, at transformation, det er egentlig, når du får forståelsen for dit eget sind, og du kan reflektere over dine egne mønstre og det, der sker. Det vil sige, når vi skaber den her bevidsthed, og så at du bevidst tager et valg om, at du vil arbejde med dit mindset. Når du bevidst vælger, hvad det er for et mindset, du egentlig går til dagen med, går til opgaven med, så er det her, hvor du virkelig kan skabe nogle positive forandringer. Øhm, yes. Og Charlotte skriver, kommer du til at uddybe, hvad du mener med at arbejde med underbevidstheden? Ja, jeg vil godt lige prøve at se, fordi det man kan sige, det er, at når man skal, når du er i gang med at svare, yes. Jeg vil lige kort sige, Charlotte, at det er sådan, at når vi har et mentalt program, som ligger i vores underbevidsthed, så er det vigtigt, at man får lagt en plan for, hvordan man ændrer det her mentale program. Fordi hvis vi har haft en vane, eller vi har nogle mønstre, eller vi har nogle overbevisninger, som bare ikke er hensigtsmæssige, men som vi måske har slæbt med os hele vejen fra en barndom eller en ungdom, så er det jo noget, der har ligget længe på vores autopilot. Og når vi skal begynde at ændre det, så handler det altså om, først og fremmest så skal man have viljen til, at man vil arbejde med sin underbevidsthed og det her mentale program. Når man så har viljen, når man siger, yes, det vil jeg simpelthen gerne, så skal man også have vedholdenhed, fordi hvis man længe har haft en vane, så kræver det altså også noget at ændre den vane. Så man skal til at træde en ny sti, som er den nye vej, man skal gå. Og I ved sikkert, der hvor der er bredest, det er der hvor energien flyder lettest. Det er der energien søger hen. Så hvis I skal til at træde en ny sti, eller have en ny sti, så skal den jo også gøres bred inden, og det tager altså bare noget tid. Yes. Denne her kunne jeg godt tænke mig at vise jer, når vi taler omkring vores mindset. Det er en tegning, som jeg har fået tegnet af en af mine kollegaer. Maren hedder hun, og den viser omkring det, som hedder fixed mindset og growth mindset. Det er egentlig en dame, der hedder Carol Dweck, som jeg tror faktisk stadigvæk, hun er ved Harvard University, Stanford University, undskyld. Jeg tror, hun er over 70, måske en 3-74 år. Og hun forskede i motivation. Hvorfor er der nogle mennesker, der lykkes, og hvorfor er der nogle mennesker, der ikke lykkes? Hvorfor har nogle succes, hvor andre ikke har succes? Og hun kom frem med de her begreber, som hedder fixed mindset and growth mindset. Og jeg vil prøve at komme med nogle eksempler på, hvad det kunne være. Hvis vi er i, nej, før jeg lige vil sige det, så er det sådan, at hvis du har et fixed mindset, så er det fordi, du egentlig føler dig fastlåst. Du har en idé om, at du ikke kan udvikle dig, at du er låst fast der, hvor du er. Og et growth mindset modsat, der har du en overbevisning om, at du godt kan udvikle dig. Så hvis du er i et fixed mindset, så kan du have negative tanker. Det er her, hvor vi kan have den her indre kritiker. Vi taler os selv ned, vi taler hårdt til os selv, vi er ikke søde ved os selv. Vi kigger på begrænsninger, så er der en udfordring, så låser vi os fast.
det samme sted og bliver her. Vi kan ligesom ikke komme ud af den her situation, fordi vi bliver ved med at holde vores fokus på situationen og på begrænsningerne. Det kan være her, vi kan være sortseere, der kan være brokkeri, det kan være, hvor vi er i offerrollen, altså I er ledere, I kender måske og kan sætte lidt navne på nogle medarbejdere i jeres team, der måske altid dem, som brokker sig over, ej, hvorfor skal jeg nu have de her opgaver igen, eller det kan være offerrollen, det er altid mig, der får de her dårlige opgaver, eller de tunge opgaver, eller der er nogle af jeres medarbejdere, der står ude ved kaffemaskinen og brokker jer, eller dem her, der altid kigger på det negative, som er sortseer. Det kan også være fejlkultur. Hvis I har en kultur, hvor I ser fejl som kritik, altså det kan være, at du selv eller dine medarbejdere tager fejl som kritik, så kommer man og siger noget, så kan man slet ikke have det. Man vil forsøge at argumentere for, at det ikke er en fejl, eller man vil måske vende det indad og se det som noget negativt, hvis man laver en fejl. I det her mindset er man også tilbageholdende, man kan have mistillid, man kan have frygt, bekymringer og tvivl. Det her, det er bare noget af det, jeg har sat på. Det kan også være meget andet, der kan ligge herover i et fixed mindset. Hvis vi prøver at kigge på, hvad et growth mindset er, jamen så er det mere de positive tanker, vi har. Det kan være løsninger, muligheder. Så i stedet for at kigge på begrænsningerne, så prøver vi at finde løsninger og muligheder. Så hvis I er i et team, hvor der opstår nogle udfordringer, så vil dem med et growth mindset, det vil sige, okay, det her, det er ikke fedt, men hvad gør vi for at komme videre? Hvad er der af løsninger og muligheder? Hvor der kan være andre, som tænker på begrænsningerne og bliver ved med at sidde fast i de her udfordringer, der er. Glædesprederen kalder jeg det for. I har måske selv nogen i jeres team, der bare går ind ad døren og siger godmorgen og stort smil, og man bliver bare glad af at møde sådan en kollega. Det er her i growth mindset, at vi tager ansvar. Vi har fejl af læring, så når vi laver en fejl, så tager vi den sammen. Vi udvikler os sammen. Selvfølgelig skal man ikke lave den samme fejl 5 gange, men ellers så har vi fejl som læring, at vi er mennesker. Der, hvor der er fremdrift, der vil der også være fejl, så vi udvikler os sammen og sørger for, at de her fejl ikke opstår igen. Så hvordan gør vi os bedre? Vidensdeling, samarbejde, vi har tillid her, vi har tro. Så her der kan man sige, at der er jo stor forskel. Det er jo ikke sådan, at vi alle sammen er i growth mindset hele tiden, eller i fixed mindset hele tiden. Vi er mennesker. Vi har også brug for at være kede af det, være vrede, være sure, være utilfredse. Det er helt okay. Og selvfølgelig er vi også her. Så det vi kan bruge det her til, det er som et redskab at sige, hvordan kan vi lige tippe mere over i growth mindset. Så når nu, at vi har været vrede, sure eller set på de her øvesituationer, der er, skulle jeg så ikke lige tage og komme lidt mere over i growth mindset, sådan så vi finder nogle muligheder, nogle løsninger, og vi kan gå den vej, hvor vi udvikler os sammen. Så det er simpelthen et redskab til, at vi har en vekselvirkning. Vi vil gerne være mest i growth mindset, men jeg kender ikke nogen, som er her 100%. Måske Ole Henriksen, det ved jeg ikke. Men ellers så er det naturligt, at vi er i begge mindset. Så det, man kan bruge det til, det er et redskab. Og når jeg er ude i virksomheder og underviser, så bruger vi faktisk det her som et fælles sprog. Så hele teamet bliver uddannet i det her, og de kan så bruge det som et fælles sprog til, jamen er vi ikke lidt for meget i fixed mindset? Skulle vi ikke lige tage og hoppe over i noget growth mindset? Og hvordan finder vi som team de her muligheder og løsninger sammen i stedet for? Der er spørgsmål. Hvilken betydning har det, hvis jeg har growth mindset, og min leder har fixed mindset? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål, Sara, fordi så er vi tilbage igen i forhold til, at du kan jo ikke tvinge din leder til at komme over i growth mindset. Du kan gøre alt, hvad der står i din magt for at præge. Kan vi sige det? Altså man må jo godt oplyse omkring det her. Jeg kan huske, at på et tidspunkt, der var jeg ude i en virksomhed, hvor at, der var en del, som havde det her fixed mindset,
hvor at der var nogen, der var ligesom der kunne være ambassadører for det her growth mindset. Så når der var nogen, der var i det her fixed mindset, så kunne man sige, jamen, altså, så kunne man ændre det til det, der blev sagt, er det måske det negative, eller hvis det var begrænsninger hele tiden, så kunne man komme med, jamen, hvad kunne man ellers gøre? Sådan så, at du, Sara, arbejder inden for din egen kontrol, og det vil sige, at du kan blive ved med at være i fix eller i growth mindset, så du på den vej eller den vej igennem kan præge til et growth mindset. Og så kan man så sige, så kan man jo bruge det her. Jeg siger ikke, at du måske skal gå ind og sige, hov, du er vist nok lige lidt meget i fixed mindset, men man kan jo godt bruge det i sin organisation, sådan så man bliver bevidst. Fordi det er egentlig det, der er det vigtigste, det er, at man skaber bevidsthed. Så måske ved din leder slet ikke, at hun er i et fixed mindset. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål. Så skal vi også tale lidt omkring, hvordan du får et team, der tager ansvar og trives. Og her der vil jeg slå et slag for noget, som jeg ser meget ofte, når jeg er ude i virksomheder. Det er ledere, som ønsker at skabe noget forandring eller en kultur, og så gør de faktisk det stik modsatte. Og jeg vil sige, at jeg ofte er stødt på det. Og det er jo ikke af ond vilje, det er af god vilje, skulle jeg til at sige, at man ønsker at skabe en kultur. Men hvis du ønsker at skabe en kultur, så den kultur, du ønsker at skabe, den må du selv være. Det vil sige, du må selv være rollemodel for det, som du gerne vil skabe. Og jeg siger det, fordi jeg virkelig har set det mange gange. Ledere, som ønsker at skabe en kultur, men faktisk gør noget andet selv. Så hvis de gerne vil skabe en kultur, hvor man egentlig har det godt, og man trives, og man skal kunne være der, og man ikke skal være alt for presset eller alt for stresset, jamen så dur det jo ikke, at du selv haster rundt hele dagen fra møde til møde, og tager frokosten imellem, og ikke har tid til egentlig at tage en snak med nogen som helst, fordi du har så travlt hele tiden. Det kan godt være, at du har det, og jeg har forståelse for, at det at være leder er en kompleks verden, og at man har komplekse opgaver, men stadigvæk så er du rollemodel. Så hvis det er det, du viser, så er det også det, som man som leder egentlig breder ud. Det kan også være, at du måske, øh, lad os sige, du ønsker åbenhed og tydelighed. Jamen, så dur det jo heller ikke, at du kommer ind på arbejdet og sætter dig ind og lukker døren, og du egentlig ikke er tilgængelig resten af dagen. Fordi så udlever du ikke selv værdien omkring, at du ønsker at skabe åbenhed. Så giver det også mening, at det med, hvis du ønsker at skabe en kultur eller nogle forandringer, så bliver du nødt til selv at være en rollemodel. Så kan vi jo prøve at gå tilbage igen til fixed og growth mindset. Fordi hvis vi skal tale om, hvordan vi får et team til at trives, så kan man sige, at lad os sige, at I er selvfølgelig med på, at som jeg lige også har været inde at sige, at det er jo jer, altså I er rollemodeller, og lige så meget som I også er rollemodeller, så handler det også om jeres mindset, fordi det er jo jeres mindset, der også smitter. Så hvordan er din egen mentale indstilling? Så lad os sige, at du ønsker eksempelvis at have tillid. Vi kan tage kontrol-mindsetet versus tillid-mindsetet. Fixed mindset hos lederen. Det kunne være, at hvis jeg ikke dobbelttjekker alt, så bliver det aldrig gjort ordentligt. Adfærden, det er, nu kan I jo godt huske den her tredelte personlighed, ikke også? Bevidstheden, underbevidstheden og kroppen, tanker, følelser, adfærd. Så fixed mindset kunne være, at mine tanker er, at hvis jeg ikke dobbelttjekker alt, så bliver det ikke gjort ordentligt. Adfærden, det kan være, at det bliver mikrostyring. Jeg delegerer ikke. Konsekvensen bliver, at medarbejderne, de tager ikke ansvar. De bliver måske passive og usikre.
Hvorimod, hvis du havde et growth mindset, så vil du sige, hvis jeg nu giver tydelige rammer og feedback, så kan mit team vokse med opgaven. Adfærden bliver jo så, at jeg netop delegerer, jeg spørger ind, jeg følger op, men ikke med en overstyring. Konsekvensen er, at mine medarbejdere de vil føle meget mere ejerskab, og de vil vokse i det her ansvar. Det kunne også være pleaser-mindsetet mod det her tydelighedsmindset. Et fixed mindset ved en leder kunne være, jeg må hellere sige det på en sød måde, for ellers så er jeg ikke populær, eller der er nogen, der bliver utilfredse. Adfærden det er, at jeg undgår og tager de svære samtaler. Det slører ligesom det her budskab. Og konsekvensen det kan være, at medarbejderne er i tvivl om, hvilken retning vi går, eller hvad har man af forventninger. Og det skaber mistrivsel og konflikter under overfladen. Et growth mindset vil være at sige, jeg kan godt være tydelig og venlig på samme tid, og det skaber klarhed og tydelighed. Og min adfærd, det er, at jeg kommunikerer klart med respekt og med nærvær, og det gør så, at medarbejderne de ved præcis, hvad der forventes af dem, og de trives i de her klare rammer. Øh, Det kunne også være, at jeg skal kunne klare det hele, være glad hele tiden mod det her. Nu bryder jeg mig faktisk egentlig om robust begrebet, men det her med, at man skal være stærk, hårdfør. Der kunne et fixed mindset være, hvis nu nogen er utilfredse, så er jeg fejlet som leder. Adfærden er, at jeg undgår forandringer, jeg tilpasser mig for meget, og konsekvensen igen kan være uklare mål. Jeg udvikler ikke mit team, eller teamet udvikler sig ikke, og teamet bliver jo så heller ikke stærke. Et growth mindset vil være, at jeg kunne sige til mig selv i stedet for, jamen altså det er okay, det er en svær periode det her, men det er en del af udviklingen. Og adfærden kan så være, at jeg ligesom står fast i de beslutninger, men jeg samtidig også anerkender følelser, og jeg holder retningen. Og konsekvensen kan så være, at jeg skaber tryghed i forandringen. Altså jeg skaber den her tryghed for mit team, og at vi faktisk opnår en større modstandsdygtighed i teamet. Giver det mening også, når vi kobler den her tredelte personlighed på det her fix and growth mindset, fordi det hele handler jo om sindet, om dit mindset. Giver det mening? Det håber jeg. Fordi det her, det er, og jeg ser lige her, yes, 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 ja, det giver rigtig god mening. Ja, der er god kobling og mening, ja, meget. Fantastisk. Og det giver så meget mening, og der er nogle tegn. Det giver så meget mening. Er der nogle tegn på, at man på grund af arbejdspres bevæger sig over i et fixed mindset? I den grad. Når det er, at vi er presset eller stresset, så bliver vi mere sårbare, og så har vi mere tendens til at falde tilbage i de her gamle mønstre og vaner, vi har. Og vi kender det, altså det kender jeg da også selv, at hvis jeg bliver presset, så bliver jeg også bare mere sårbar på hjemmefronten. Jeg bliver mere sårbar overfor, hvis nogen siger noget. Så ja, helt sikkert, hvis vi bliver presset og stresset, så ryger vi meget mere over i fixed mindset. Godt spørgsmål. Når vi snakker om ledelse og ansvarlighed også, så er det vigtigt at pointere, at det er jo dit fokus, det er din valg og det er dine forventninger til medarbejderne, der smitter og skaber roller eller rammerne for deres udvikling. Så igen, du er en rollemodel. Så det jeg godt kunne tænke mig, at I også tager med jer fra i dag, og I får jo også et replay, så det vil sige, at I kan selvfølgelig gå ind og tage det her spørgsmål op igen, men det er en god øvelse, du kan lave derhjemme. Brug noget tid, skab noget enetid til dig selv, find noget papir og en blyant frem, og så prøv egentlig at reflektere over, hvad er det for et mindset, du ubevidst har med dig i din ledelse? Det kan også være privat, det er også okay. Hvilket budskab er det, der kan holde dig tilbage?
Hvad er det, du går og tænker, men som du ikke siger? Eller, eller hvilken overbevisning er det, der holder dig tilbage? Har du nogle overbevisninger? Altså har du noget med dig, som du går og siger til dig selv? En ting er også, den kender I garanteret alle sammen, at jeg skal yde, før jeg må nyde. Det er også en overbevisning. Så det kan også være sådan noget. Så hvad er det egentlig, du går og siger til dig selv? Og hvilken følelse og adfærd er du ikke tilfreds med? De her spørgsmål kan pejle dig lidt ind på, hvad du kan gå med i dit sind. Og det er en god øvelse at lave, så se om du kan skabe noget tid til dig selv. Sid en 10 minutter en morgen eller noget med din kop kaffe eller te, eller hvad du nu drikker, og så prøv at stille dig de her spørgsmål. Jeg kan i hvert fald bare sige, at det er både personligt, men i den grad også med det arbejde og med dem, som jeg arbejder med, hvor jeg kan se den forskel, det kan gøre. Fordi når du arbejder med dit mindset og din bevidsthed, så styrker du både din ledelsesmæssige gennemslagskraft og evnen til at skabe nærværende og tydelige relationer. Og det er lige præcis her, hvor det er, at følgeskab og trivsel vokser. Og så har jeg Altså, i bund og grund, så handler det egentlig bare om, at når vi er tydelige, og når vi er gode rollemodeller, og når vi står stærkt i sig selv, så er det bare nemmere for dit team at følge dig. Og det skaber bare et fundament for, at du får ansvar og trivsel i teamet. Og ikke bare for dit team, men i den grad jo også for dig selv. Så vil jeg sige, at jeg har udviklet en model, som hedder AMH-modellen, som egentlig er, fordi jeg også lærer ledere og coache deres medarbejdere. Fordi i det arbejde, jeg har med mit arbejde med ledere, der har der været stor efterspørgsel omkring det at lære at coache sine medarbejdere, fordi vi ofte kan komme til at fikse deres problemer, i stedet for egentlig at have den coachende tilgang, så fikser vi deres problemer, og så tager de jo heller ikke ansvar, vores medarbejdere. Vi kan også komme til at undgå de svære samtaler, fordi vi simpelthen ikke synes, det er behageligt. Og der er det altså virkelig godt at have den coachende tilgang. Vi kan ikke nå min model her. Det har vi simpelthen ikke tid til. Men jeg vil gerne give dig bare lidt med her for min model. Og det er, at A, det står for afklaring. Og det vil sige, hvad er det, jeg gerne vil se mere af i mit team? M, det står for målsætning. Så hvad kræver det af mit mindset og min måde at være leder på? Eller hvor er det, vi gerne vil hen, hvis det er et mål med en medarbejder, eller en udfordring, eller en opgave i afdelingen? Hvad er det, vi gerne vil? Og så H, det er handlingen. Hvilke lille skridt kan jeg tage for at ændre min egen tilgang? Eller hvis det er med dine medarbejdere, hvis det er en udfordring, hvilke skridt skal vi tage for at nå i mål? Så de her 3 spørgsmål kan også være gode til egentlig at begynde på den coachende tilgang. Og så vil jeg sige, jeg har talt rigtig meget om, at jeres mindset egentlig er afgørende for, om I kan både selv trives og være rollemodeller, og at jeres team også skal tage ansvar osv. Men det er naturligvis ikke kun jeres ansvar som leder, at alt bare spiller, at I skaber motivationen, og alt, altså der er trivsel, og at alt er godt. En ting er, at I har et ansvar som leder, men jeres medarbejdere har også et ansvar. Og det ser jeg også ofte, når jeg er ude og arbejde i virksomheder. Så kan jeg godt nogle gange også se, at medarbejdere bare siger, at det er ikke mig, det må være min leder. Så derfor kan det også være en god idé at synliggøre det her i jeres organisation og tale om, jamen hvad er en ledelsesansvar, og hvad er medarbejdernes ansvar? Simpelthen hæng det op, gør det synligt, tal med jeres medarbejdere om det. Det her, det er bare nogle ting, jeg har skrevet ned. Der kunne stå alt muligt andet i de her cirkler. Men her, en leders ansvar kunne være anerkendelse af sine medarbejdere. Det kan være at være tydelig, skabe motivation, være tilgængelig. Det kunne fx være en leders ansvar. Der kan være meget andet, der også kan være en leders ansvar. Hvad er så medarbejderens ansvar? Jamen det kunne fx være at spørge ind og sige fra i tide og bede om hjælp. Det kan være at være en god kollega. Hvis man for eksempel ser en anden kollega være presset, kan man hjælpe? Går man ind og siger noget, hvis det er nødvendigt?
Det er også medarbejdernes ansvar at have de her plusbriller på, altså at være positive, når man går på arbejde, holde den gode tone, og så selvfølgelig fagligheden. Så man kan med fordel arbejde med de her cirkler i teamet, så man ved, hvad er lederens ansvar og hvad er medarbejdernes ansvar. Det er også en måde at arbejde med ansvar på i jeres team. Og så vil jeg bare sige, brug den coachende tilgang. Når vi snakker om coachende tilgang, så er 20% erfaring og ekspertise. Det vil sige, din sparring som leder, dine løsninger er 20%. Resten, de 80%, det er de her gode HV-spørgsmål. HV-spørgsmål, der kan du bruge den her lille model, som hedder HHH-modellen, som egentlig er meget fin. Bare 3 spørgsmål, når en af dine medarbejdere kommer ind til dig. Hvad vil du, hvis nu det er en udviklingssamtale? Hvad vil du gerne opnå? Hvad vil du? Eller hvis det kan være en opgave, hvad handler det her om? Hvad går udfordringen ud på? Hvorfor er det vigtigt for vores team at arbejde med det her? Hvorfor er det mål vigtigt for os? Hvordan skal vi handle på det? Hvis I bruger de her 3 spørgsmål, hvad, hvorfor og hvordan, så kan I skifte jeres fokus fra at fikse tingene til at spørge jeres medarbejdere, så de selv tager ansvar for meget af det, der er. Det håber jeg også giver mening. Så skal vi tale lidt omkring, hvordan I skaber tydelig kommunikation og følgeskab, uden at I går på kompromis med jer selv. Og der vil jeg bare sige, at en leders mindset påvirker følgeskab, samarbejde og trivsel. Ofte handler udfordringer i kommunikationen ikke om manglende evner, men om de indre forestillinger og overbevisninger, som spænder ben. Så hvis nu jeg siger det her højt, bliver jeg så opfattet som en hård leder. Så mange gange så handler det altså om det, vi har i vores indre, vores mindset. Når du tror, du skal passe ind, være sød eller undgå konflikter, jamen så bliver din kommunikation bare utydelig. Den kommer sådan omsvøbt, eller at du kan virke fraværende. Men når du i stedet for tror på dig selv, så står du også stærkere i dig selv, og du kommunikerer langt mere klart og ærligt, og så skaber du altså denne her tillid, følgeskab og retning. Yes, så bare lige, fordi jeg kan godt se, at vi er ved at være der med tiden, men hvis vi lige skulle prøve igen at bruge det her fixed mindset, når vi skal skabe tydelig kommunikation og følgeskab, jamen så kunne det jo være, hvis man nu som leder siger, jeg må ikke fylde for meget, så kunne det være i et fixed mindset, så vil jeg sige, hvis jeg fylder for meget, så bliver jeg opfattet som dominerende. Og så kan det være, at min adfærd den nedtoner budskaberne. Jeg undgår at tage ordet i møderne. Og så er konsekvensen, at det bliver manglende synlighed eller lederskab. Et growth mindset vil derimod sige, jamen jeg må gerne være tydelig. Det hjælper også andre med at forstå retningen. Så min adfærd den bliver, at jeg så i stedet for kommunikerer klart, tager ordet og sætter retningen. Det kan også være, som leder siger, jeg må ikke sove nogen. Hvis nu jeg siger tingene direkte, risikerer jeg så, at nogle af mine medarbejdere bliver kede af det, eller utilfredse, eller hvad tænker de nu om mig? Adfærden bliver, at vi kommer til at tale udenom, vi undlader at være ærlige, sige det, der er på spil, og konsekvensen det bliver bare, at vi bliver uklare, og der er uklare forventninger, og vi har uløste konflikter. Et growth mindset i stedet for vil sige, okay, en ærlig og respektfuld feedback eller besked, det skaber udvikling og tydelighed. De ved, hvor at de har mig, og min adfærd det bliver, at jeg giver konkret og kærlig og ærlig feedback med ro og tydelighed. Giver det mening? Så I hele tiden kan kæde det her mindset på, når nu det er, at I arbejder med de forskellige ting. Det, Lina siger, det er en meget svær balancegang, som jeg har svært ved at mestre. Ja, og Lina, så vil jeg bare sige, så er du altså ikke ene om det, fordi der er mange, der har det er svært det her, og det kræver noget arbejde, det kræver noget indsigt. Først og fremmest så skal I skabe bevidsthed omkring det, der sker hos jer selv. Hvad er det, jeg har med mig af overbevisninger? Hvad er det, der spænder ben for mig? Og når I har det og arbejder med det og ved,
hvad det er, der spænder ben for jer, så kan I begynde at arbejde med det her. Og det kræver et stykke arbejde. Det gør det. Så det er svært, det ved jeg godt. Har det nok sværest, når det handler om at lede opad? Ja, og der vil jeg sige, Jeanette, det er en helt anden snak, og du har fuldstændig ret, og der er mange af de ledere, som jeg faktisk arbejder med, også i forløb, som faktisk vil udvikle sig på at lede opad. Så det forstår jeg godt. Det er ikke noget, jeg desværre nu har tid til at komme ind på, men det er et interessant område, og jeg vil sige, at der er flere, som også har det, som du har det i forhold til at lede opad. Øhm, Denne her, det er en øvelse, I også kan arbejde med derhjemme. Når nu I ønsker tydelighed og kontakt, så kan du stille dig selv spørgsmålet, hvad er vigtigt for mig at kommunikere og hvorfor? Og hvordan ønsker jeg så at kommunikere det ud? For hvis I ikke gør det, så kan I sætte jer ned og lave den her øvelse. Og så kunne du arbejde med at sige, jamen jeg skal finde et indre ord, der beskriver den leder, jeg gerne vil være. Så hvis du har noget, du godt kunne tænke dig at kommunikere ud, men du ikke rigtig gør det, og du ikke har modet til det for eksempel, jamen så kunne det være mod, du skulle skrive på. Det kan være, jeg vil gerne, det kunne være, at du sætter det her ord på et møde. Det kunne også være, at du vil have det for en dag. Lav det på sådan en lille post-it. Sæt den på din skærm, og så sig, jamen i dag, der vil jeg gå den her dag i møde, og den leder, jeg gerne vil være, det er, at jeg vil godt være modig. Eller jeg vil godt være rolig leder, eller jeg vil godt være tydelig for eksempel. Og så prøv at øve jer i at tage bare et møde, eller en dag, hvor at du øver dig i at have lige præcis det, som du ønsker mere af. Øh, Jeanette skriver, det er okay, det er mit udviklingspunkt. Ja, og sig endelig til, hvis du ønsker hjælp med det. Det skal jeg nok lige komme tilbage til os. Her der kan I også arbejde med, hvilke mindset I egentlig går til opgaven med, eller til på dagen med, altså bare det I tager med på arbejde, fordi jeres mindset er med jer både i jeres relationer, i jeres møder, i jeres samtaler, i jeres beslutninger. Så det I skal vide, det er, at du kan ændre dine resultater. Og det kan du gøre ved at ændre dit mindset. Og der har I fået denne her tredelte personlighed, fordi det hele starter, hvis du har dårlige tanker, så er det, du skal være ind og være bevidst om, hvad det er for nogle tanker. Ændre de tanker, sådan, så det også giver dig nogle nye følelser, en ny adfærd, og sådan, så du kan ændre, hvis I kan huske det her mentale program. Så du kan ændre dit mindset, og når du ændrer dit mindset, så ændrer du også dine resultater. Dit team, det spejler sig i dig, og det starter så med, hvad du egentlig er, både som rollemodel, men også, hvordan er dit mindset, hvad tror du om dig selv, hvad tror du om dem. Mindset er ikke statisk, det er vigtigt at huske, det er en mental muskel, som du kan træne. Øhm, og jeg skal lige se, om der er kommet nogle nye her. Det har været super brugbart for mig især at blive mindet om, at vi kan vælge, hvordan vi selv tænker om en situation, for at ønske at ændre andre, og om at være nysgerrig på egen overbevisninger om, at nogle af dem kan spænde ben i forhold til at blive den leder, jeg gerne vil være. Tak. Selv tak, det er jeg virkelig glad for. For mig, der handler bare om, hvis I bare kan tage én ting med jer fra i dag, så har det været det hele værd, at jeg er på i dag, så det håber jeg. Jeg vil bare sige til jer, og der var også en af jer, der var inde, var det Charlotte, tror jeg, eller en anden, jeg kan ikke huske, hvem det var, der lige sagde det her med at lede opad. Jeg vil bare lige sige til jer, for jer, der ikke kender mig, at jeg arbejder med ledere, og det gør jeg på mange forskellige måder. Både i virksomheder, jeg har også en-til-en forløb, hvor at vi arbejder selvfølgelig specifikt med, hvad der kan spænde ben for dig. Så har jeg også mit online-kursus for kvindelige ledere. Det næste det starter op i september. Så det, jeg vil sige til jer, det er, at hvis I har kunne bruge noget af det her, jeg vil jo lige sige til jer, at I inde på min hjemmeside kan se mange af de kvindelige ledere også, som jeg har arbejdet med. Rigtig mange af dem har arbejdet med at ændre deres mindset og stå stærkere i sig selv. Så der er lige 3 ledere med her nu, men der er mange flere inde på min hjemmeside, hvor I kan gå ind og se dem, jeg arbejder med, både virksomheder og ledere også.
Men ellers vil jeg bare sige til jer, at det, som jeg har fortalt i dag, det er jo selvfølgelig en lille ting af det, jeg arbejder med. Hvis man skal arbejde med mindsetet, og man skal skabe nogle forandringer, jamen så kræver det jo selvfølgelig noget tid at arbejde med. Det er ikke bare noget, man gør fra den ene dag til den anden. Det er ikke et quick fix, for det er det ikke. Men til gengæld vil jeg sige, at når først at man går ind i det, og man starter med at sige, okay, jeg vil gerne det her, jeg tager beslutningen om, at det er det, jeg gerne vil, så vil jeg bare fortælle jer, at så har jeg arbejdet med mange, hvor der er sket de mest fantastiske ændringer og forandringer, fordi at det er det, vi kan gøre med vores mindset. Så du kan godt gå ind og ændre det, der spænder ben for dig, altså fjerne det, vende den onde cirkel, find ind til det, der egentlig er hos dig, fordi du har det allerede. Både ressourcer, muligheder, dine styrker, dit potentiale, det hele det er der faktisk. Det er fordi, vi kommer til at blokere os selv. Øhm, så det jeg vil sige nu, det er, at jeg kommer til at sætte et link ind i chatten herinde, og det link, det giver dig adgang til en halv times gratis øh, samtale, hvor at vi hopper på, hvor jeg hopper på online. Og det vil sige, at på den halve time, der kan vi tale om, hvad kan spænde ben for dig? Hvad er det, du oplever, hvis der er? Det kan også være nogen, altså der er jo også masser af ledere, jeg arbejder med, hvor der ikke lige er noget, der spænder ben for dig, men hvor du gerne vil blive en spids bedre til noget. Mental træning kender I jo for eliteverden, hvor at vi har jo de dygtigste elite professionelle sportsudøvere, men som bruger den mentale træning til at blive endnu bedre. Så det kan jo både bruges til, hvis du føler, at du har den her håndbremse, hvor du kommer til at bremse dig selv for det, du gerne vil, men du kan ikke, du kan bare ikke komme videre med det. Eller også så kan du også bruge det til egentlig at blive endnu skarpere, endnu bedre i forhold til dit mindset til at opnå meget bedre resultater, både personligt, men også ude i din organisation. Så brug lige et par minutter her, hvor at linket står i chatten, så gå ind nu og klik på det her link, fordi så hopper du over i min kalender, der kan du booke en halv time, og så tager vi en snak. Det er selvfølgelig gratis, det er uforpligtende. Det, som det handler om, det er, at vi kan se, er der noget, som du ønsker hjælp til? Er det noget, jeg kan hjælpe med? Jeg har jo både eneforløb, kurser, forskellige kurser, så det kan jo være meget forskelligt, der kan hjælpe dig. Og så finder vi ud af sammen, hvad kunne være godt for dig, og passer altså vi ligesom sammen. Så hop ind på linket her nu, og så lige få booket en tid. Så kan jeg se her, at der er nogle af jer. Jeanette, mange tak for at minde mig om at huske tankerne. Selv tak, fordi det er altså noget af det vigtigste. Det er der, hvor det starter. Det er vores tanker, vores overbevisninger. Når vi begynder at blive bevidste om dem og skabe bevidsthed omkring dem, så kan vi ændre hele denne her onde cirkel, eller gøre den bedre, hvis det er der. Lina, mange tak for din gode råd. Sara, tusind tak for et godt webinar med relevant og inspirerende indhold. Det gav stof til eftertanke. Hvor er jeg bare glad for, at I kunne bruge det. Yes, så vil jeg bare høre, er der nogen af jer, der har spørgsmål? Så endelig hånden op. Stil spørgsmål i chatten, hvis I har nogle spørgsmål. Nej, det er også helt okay. Jeg ved også, jeg har holdt jer over tid, så jeg er bare glad og taknemmelig for, at I er med mig så langt. Hvis I har lyst til at få fat i mig af den ene eller anden årsag, så kan I sende en mail til mig. I er også velkommen til at hoppe ind på min hjemmeside. Jeg har også telefonnummer. I er velkommen til at ringe til mig også. Og så er det jo sådan, at I alle sammen får tilmeldt eller tilsendt det her replay, så I har alle informationerne også i
i denne her video. Så hvis der ikke er noget, og der ikke er nogen spørgsmål, så vil jeg bare sige tusind tak for jeres tid. Hvor er jeg glad for, at I har været med mig. Og jeg håber, at vi ses igen på et andet tidspunkt.